Og den starter lige lidt langsomt her. Sådan. Så virker det også her. Og velkommen til Byggepausen her i fjerde omgang, og velkommen til Steffen Moos. Han er med i dag og skal sørge for underholdningen nærmest den næste halve times tid. Steffen har jeg lært at kende, fordi at jeg begik mig ud i en større efterforskningsarbejde på digitale værktøjer til byggebranchen. Og i den forbindelse, der stod jeg så på Chartek, som han er direktør for. Og så har jeg spurgt Steffen om alt muligt, for jeg fandt ret hurtigt ud af, at han havde en fortid som tømmermester osv. Så lige pludselig så havde jeg jeg kunne stille en masse spørgsmål til. Og nogle af alle de spørgsmål, jeg har stillet Steffen igennem tiden, har han lovet lige at komme med nogle svar på. Til os alle sammen i dag. Forhåbentlig. Ja, nu er scenen sat. Ja, det skal du for. Ja, men Steffen, kan du ikke lige fortælle ganske kort omkring, hvad det er, du kommer fra, og hvem du er, og hvad du laver til hverdag? Jo, det kan du tro. Og tak for invitationen. Jeg hedder som sagt Steffen Moos, og jeg har været i byggebranchen, siden jeg blev udlært som tømrer. Og så har jeg været selvstændig en del år, fra 2006 tror jeg startede. Og jeg er udlært tømrer som sagt, og så er jeg læst til bygningskonstruktør. Og i den forbindelse har jeg prøvet lidt af det hele. Altså jeg har både haft 10 svende ansat, og jeg har lavet hovedentreprise og totalentreprise. Jeg har bygget meget forskelligt, det vil sige Deichmann-butikker, McDonald's og kontorer og hus og så videre. Og i den forbindelse fandt jeg lidt ud af, at jeg synes, om jeg havde med store aktører at gøre, eller mindre privatkunder at gøre, så var det tit de samme problemstillinger, vi stod overfor. Og det har jeg så sat mig for at prøve at løse og lave et hjælpeværktøj, kan man sige, til alle aktører i byggebranchen. Så det var sådan lidt en kort indflyvning. Ja. Og lige netop den digitale entreprenør har du jo lovet, at vi kan dykke lidt ned i dag. Og dagsordenen har jeg lavet meget frit, fordi at, jeg ved, at vi kan gå i mange forskellige retninger. Men vi kommer ind på, hvor vi står i dag, og hvor det er, vi skal hen af. Og så i lige så høj grad også, hvordan det er, vi kommer derhen. Og vi skal tale omkring alt fra dokumentation, og vi skal tale omkring de nye krav og så videre. Men Steffen, kan du ikke give mig en indflydelse på, hvor er det, vi står henne i dag som branche? Jo, det kan jeg godt prøve, ligesom at skitsere lidt. Altså, for mig er det vigtigt at sige her i starten, altså, at digitalisering, det handler ikke kun om systemer og data. Det, der er vigtigt, og jeg tror, der er kernen i det, det er, at det handler om at skabe ro og tillid og tryghed blandt mennesker. Fordi vi har en branche, som vi i branchen internt forstår, men mange af dem, som betaler gildt, forstår måske ikke altid helt, hvordan branchen er skruet sammen. Så det er ligesom den store del af det. Og her tænker du bygherre, ikke? Og når du siger bygherre, ja. Betaler, ja, der tænker jeg på bygherre, ja. Og så er der en rådgiver og håndværkere. Ja. Og jeg tror, det handler rigtig meget om at få skabt mere klarhed, fordi jeg tror, det er svært at komme udefra og forholde sig til alle de processer, man skal igennem, og de valg, man skal træffe. Og jeg tror, så snart man får mere klarhed, så vil relationerne imellem alle partnere blomstre mere. Og skal vi sådan kigge, så er der selvfølgelig også nogle data, vi skal håndtere, og altid har håndteret. Så hvis der er databillerne på, så tror jeg, det handler meget om ligesom, at kigge mere på, jamen, hvordan får vi de rigtige informationer til de relevante personer på det rette tidspunkt. For i dag er det meget sådan store beskrivelser, og så skal man finde det, man skal bruge på et givet tidspunkt. Så der tror jeg, at vi står overfor kan ændre rigtig meget med at digitalisere det, og prøve måske at digitalisere det lidt på en anden måde, end vi har gjort hidtil. Så det ved jeg ikke, om det gav dig. Ja, men den her proces, altså når man snakker om digitalisering, sådan, jeg ved godt, det er bredt ud i branchen, så man kan ikke sige, at det er på en måde alle steder. Men hvor står vi henne i dag, altså når du lige siger med digitalisering, som vi har gjort indtil videre, hvad er den sådan gængse? Altså jeg ser meget, at der har været meget fokus på at udvikle mange systemer i forhold til altså dem, der er aktører i byggebranchen. Så hvad kan man sige, in for out, altså inden for os, der er i byggebranchen, så går vi ud af til kunden. Så vi glemmer lidt at involvere kunden i det. Så der er meget, jeg vil kalde det statisk data. Altså her er noget data, her er tilgængeligt. Du må selv finde det, når du skal bruge det.
Og det er der, jeg ser lidt, at der kan vi godt, som teknologien er i dag, ændre og prøve at anskue det lidt anderledes. Så vi har udviklet rigtig mange gode systemer, der er gode, der fungerer på byggepladsen måske, til ligesom byggepladsstyring. Hvornår skal det ske? Hvad er der sket? Men det starter jo lidt før det. Det starter jo lidt før allerede med kunden. Bygherren kalder den vel med dem, så siger dem, der betaler. Og dem synes jeg, vi bør inddrage meget mere før, også så de kan følge projektet. Og det er ikke for, at de skal vide det hele, men sådan overordnet kan følge det. For det starter jo egentlig det starter jo ind med en kunde, og så slutter det egentlig ned ved ham, der skal udføre det. Så er der en masse led igennem, der skal bearbejdes. Så på sporbarhed synes jeg ikke er god nok i det, vi har arbejdet med indtil nu. Okay. Er det både, når du kigger på, at det er den private mindre bygherre, som skal have bygget sit familiehus, og så helt op til den store, eller er det sådan offentlige bygherre, eller hvor er det over hele linjen, du ser, at der mangler det her? Ja, det tror jeg. Nu har jeg ikke sådan erfaring med de helt store byggerier, men jeg tror egentlig, det er det samme, der går sig gældende på tværs igennem hele vejen. Ja. Godt. Hvordan ser du så, altså, når vi så står her i dag i forhold til kunden, der betaler den her gennemsigtighed af kvalitet og tryghed, det er jo sådan nogle, altså det er jo nogle dejlige, hvad skal man sige, det er nogle gode ord, og det er jo også langt hen ad vejen, det man som leverandør gerne vil levere til sin kunde, men hvordan tænker du, at det kan komme til at se ud i fremtiden? Hvad er det, de så reelt får? Altså jeg tror, hvis man visuelt kan hjælpe dem meget hen ad vejen. Så hvis de får for eksempel portal, du logger ind i, hvor de kan finde de ting, de skal forholde sig til på et givet tidspunkt, mere visuelt. Og det kan være i form af en oversigt, hvor man ser, der kan for eksempel noget, der kun hedder kontrakter, man lokaliseret. Det kunne også være materialer, de skal forholde sig til, at man ligesom bruger mere billeder og afbilder det. Det tror jeg vil hjælpe både kunden rigtig meget. Jeg tror faktisk også, det vil hjælpe håndværkere rigtig meget. At man ligesom i dag ser jeg lidt, der er det meget, håndværkeren skal forholde sig lidt til store beskrivelser. Det kan være 10 beskrivelser og tegninger, og der skal han så finde det, han skal bruge. Og så skal man lige lægge oveni, at han skal faktisk også forholde sig til en montagevejledning måske fra leverandøren. Så der er rigtig mange ting, han skal forholde sig til. Prøv at tænke, hvis håndværkeren kunne afkode at sige 70%, 80% bare med et billede, når det er det, jeg skal lave. Og hvis der så er noget, han er yderligere i tvivl om, jamen så er det tilgængeligt for ham allerede. Der tror jeg, at vi kan gøre rigtig meget for de to ude i hver ende, som jeg egentlig ser, det at vi mangler at gøre en stor ting. Altså, så det man kan sige, det er, altså, at der skal simpelthen være mere gennemsigtighed helt ned på, og så meget mere visualisering. Så altså, det er bare lige for, at når man kommer helt udefra, så hvis jeg som kunde står og skal bygge et hus, at jeg så egentlig kan være med hele vejen og have den her sådan oversigt, men hvad betyder, altså det vil jo betyde, at jeg kan se, altså det er fordi jeg sidder og tænker lidt på, der kan jo godt komme meget involvering i det her, men vil det være den gode eller dårlige involvering i forhold til, at man så bliver ringet op hele tiden, eller skal rette til, hvis kunderne er meget involveret i det? Det er måske det lidt branchen ikke er klar til endnu, eller hvordan ser du på den del? Ja, det kan jeg godt føle, og det har jeg også selv mærket på egen krop, at man kan føle, at man kan blive forstyrret på forkerte tidspunkter, kan man sige, når man selv hjemme. Men der tror jeg også, det handler om, hvis man skriver et fælles sted. Altså man ligesom i stedet for e-mail og sms, så bliver man enige om, jamen prøv at høre, vi bliver nødt til at skrive et sted. Fordi så er der klarhed og sporing af, hvad der ligesom er sket på vej på tværs af det her projekt. Og det kan folde sig ud i mange måder. Det kan jo være, for eksempel kunden beslutter noget andet, og så glemmer håndværker måske lige om til, at det skal bruge ekstra tid på. Men så kan man gå tilbage og spørge, om du tog den der beslutning der, så det skulle fair nok, at vi skal bruge lidt længere tid på det. For der er jo ingen mennesker, der kan huske det hele, og hvor der er mennesker, sker der fejl. Men hvis man så kan gå tilbage og se, hvornår var det, eller hvad var det for en beslutning? Så det er jo egentlig det her med, og det er jo også det her, I laver meget af i CTEK, altså den her med, at man egentlig får lavet en kunde, altså man egentlig får lavet hele processen med alle involveret i et samlet værktøj. Og det er vel det egentlig kommer ud fra, det hele den her frustration omkring, at det ligger spredt, og man har skrevet med sin fagentreprenør, altså hvis jeg er totalentreprenør eller hovedentreprenør, så har jeg skrevet med de forskellige fagentreprenører på mail, jeg har skrevet med kunden på mail, har jeg sørget for at få koordineret de her to ting og så videre. Og det er jo egentlig det, man prøver at gå lidt op med nu, ud fra, altså se for din stol af.
Det er fuldstændig korrekt, altså i forhold til Ja. SIDEC. Altså, også det der med, at man er medarbejder på ferie, så ligger der måske nogle informationer i hans mail, som de andre ikke har tilgængeligt. Eller bliver de opsagt? Jamen, hvad sker der? Har de slettet nogle mail? Og her der får man ligesom mulighed for at sige, jamen, der kan man spore det hele. Det er nemt for hinanden at aflaste. Det kan også være en byggeleder, der står ud og skal virkelig løse nogle byggetekniske problemer. Jamen, så tror jeg, det kan give rigtig meget værdi for hele projektet, at der er en inde på kontoret, der kan svare. Hvis kunden har brug for noget tryghed omkring det her, jamen det er vi på og så videre. Og det ser jeg ikke rigtig, man kan i dag. Der ligger det spredt ud over det hele, som jeg sagde tidligere. Det kan være sms, mails eller en papirnote, der ligger et eller andet sted. Og der tror jeg, man kan komme langt med en fælles platform. Jamen, altså, er din vurdering, nu har du både været tømmermester, du har siddet med ejendomsudvikling, og du har siddet nogle forskellige steder ude ude på byggepladserne. Altså, hvad er det for nogle største problemstillinger, du ser? Fordi altså, i den perfekte verden tænker jeg jo, at det lyder jo, altså det giver jo så fint mening, at man samler alt i et system, og så kan man begynde, nu sidder jeg bare lige og tager den fra fri fantasi, men så vil man jo begynde over tid at kunne se, jamen, hvor mange projekter har vi holdt os inden for budgettet på, hvor mange projekter har vi holdt os på det her CO2-tal på, og hvor mange projekter, altså så vi begynde at kunne have en række data, og kunne begynde at sammenligne og se alle mulige forskellige ting, sådan i forhold til at optimere, men det her med at skal bruge et system, altså den her med rent faktisk også skal have kunder og medarbejdere og sig selv og byggeledere og så videre hævet op til at skal bruge det. Hvordan kan man det? Ja, det mener jeg, for jeg tror, dit første spørgsmål, kan man sige, i forhold til min erfaring, hvad havde været det største problem? Det er tid. Altså i virkeligheden er tid det største problem for os alle sammen, og det tror jeg, det er lige meget, hvilken aktør du er i byggebranchen. Så det handler jo om at gøre det nemt at få ligesom konkluderet noget, så det kommer ud til alle sammen. Fordi ligesom for at tage den videre, jamen det der sker i praksis, så aftaler du noget med kunden, og det skal du typisk håndtere herovre, og som du selv siger, skal du videre i en anden mail. Det når du måske ikke lige den dag. Og så kommer informationen måske for sent, eller den falder ned mellem to stole. Det kan være, der er to, den ene tror, den anden gør. Og det er der, vi spilder utrolig meget tid, tror jeg. Ligesom for de rigtige informationer givet videre. Så tid vil jeg sige er alfa og omega. Det ser jeg, man løser. Altså optimerer helt vildt meget på folks tid ved at have det i et system. Ja. Og så kan du sige, jamen for folk ind, jo, det er der selvfølgelig noget i. Men jeg tror, at den dag folk, man opdager, hvor meget tid man sparer, jamen, så vil man jo ikke undvære det, kan man sige. Fordi det er det, vi alle sammen er lav på, eller man skal sige. Ja, så det er jo egentlig, altså det er jo så når vi snakker digitalisering i byggebranchen, for jeg synes nogle gange godt, det kan blive meget højtflyvende sådan at tale digitalisering og meget lidt konkret, så handler det jo ikke bare omkring, at man skal digitalisere altså alle sine noter på skrivebordet, altså på sit helt fysiske skrivebord og så videre, men det handler jo lige så høj grad om, at det er arbejdsprocesserne, der egentlig danner rammen for den proces, man så skal i gang med. Ja, blandt andet også det. Og også det, der skal besluttes. Også når der er noget, der bliver besluttet, jamen så får det noteret et sted. Og så er det okay, at man laver sine noter på papir. Så skal der være plads til, og sådan arbejder vi jo alle sammen. Ja. Men at det så hurtigt kommer ind et sted, og så det flyder frit videre med det samme. Ja. Så det er jo et eller andet sted vidensdeling, yes, vi skal ind i, eller hvad tænker du? Ja, også det. Altså sporbarhed, kan man sige, det der med, at man så kan gå tilbage. Det kan være det der eksempel som tidligere, jamen der er en, der stopper eller bliver syg. Jamen hvordan finder man så egentlig ud af, hvordan skal man overtage et projekt? Og det er også, jeg har været ude og haft møder med nogle større tegnestuer, de siger, at det er altid et problem, så stopper nogle medarbejdere, og så kan vi faktisk ikke altid finde ud af, hvad der er hoved og hale i det her, hvad der er aftalt. Så der vil du spare utrolig meget tid, hvis du kunne gå ind et sted og finde det. Og så er der også mutter hvidsten, så er der sporbarhed i det. Og så tror jeg, der er rigtig meget tryghed i det. Ja. Altså, for kunden især. Ja. Så det tror jeg lige. Ja, når det er sådan, altså så der hvor vi egentlig står i dag, det er jo at man har det samme, altså man har det spredt ud over mange, altså information spredt ud over mange steder.
Ja. Men hvad vil man egentlig mere kunne, og så hvis vi så kan få digitaliseret de her arbejdsprocesser, og altså i praksis vil det sige, at kunden kan sidde og se med og komme med kommentarer, totalentreprenøren vil kunne have styring på det, rådgiver skal kunne have adgang, og så skal fagentreprenør også have adgang, hvis det er som vi kigger ind i den altså mest optimale verden, eller hvor langt ned skal vi? Jeg tror bare, at hvis vi kigger på totalentreprenørens øjne, så tror jeg, det er vigtigt for totalentreprenøren, at det er ham, der styrer, hvornår der er synlighed for dem længere ned i systemet. Fordi at på net, så handler det noget om, at vi skal ikke informere alle sammen med ligegyldige ting. Men der kan være eksempler, hvor det er godt at inddrage en underentreprenør, for han sidder på en ekspertise, som man gerne vil inddrage. Ja. Og der ser jeg, der skal man have, det er i hvert fald det, vi gør i check, men der skal totalentreprenør have mulighed for at inddrage dem, når han vil. Og i nogle tider kan det jo være meget bedre at sætte en kunde op med en leverandør, hvis de har nogle spørgsmål, som du selv skal gøre det. Og det er jo igen, det er også ligesom med at formindske det her, altså jo flere gange du skal kommunikere noget gennem nogle led, så bliver der en ny version af historien. Altså, vi kender alle sammen den der historie om en fjer bliver hurtigt til 5 høns. Og det er jo lidt det, jeg gerne vil skære væk ved. Det sker et sted i en samlet forum. Og så kan man også som totalentreprenør gribe ind. Du skal altid kunne se, hvad dine underleverandører taler med kunderne, hvis det er tilfældet. Så kan du også gribe ind i det. Eller lukke den af og sige, nu er det mig, der laver den endelige aftale med kunden. Så ja, det tror jeg. Så hvor skal, altså, hvis vi står og kigger på, altså det er jo sådan, jeg forestiller mig mange ting i forhold til fremtiden, men hvordan ser det ud, hvis vi kigger 5 år frem i tiden, og man kigger på den digitale entreprenør? Hvordan ser sådan en ud? Hvad er det, han har, når han åbner hans computer om morgenen? Jamen, jeg tror ikke, det er fordi, at vi skal ændre alt, hvad der er blevet lavet indtil nu. Jeg tror bare, at vi skal prøve at samle det lidt mere. Så den digitale entreprenør har stadigvæk teamregistreringssystem og et økonomisystem, som han arbejder sammen i. Og så har han noget byggepladsstyring, tidsplanssystem. Men derudover tror jeg, at alt det andet sagtens kan ligge i et system. Så du ikke skal forholde dig til alle mulige systemer, det ligger rundt i. Og så resten ser jeg samlet i et system, som starter helt fra der er tilbud, eller det kan være i idéforslag, man laver, og så helt til projektet er færdigt, men så skal det også gerne følge noget projektet, altså efter projektet, som jeg siger. Fordi at jeg har selv erfaring med at lave mangler for nogle af de store byggefirmaer, der startede tilbage i sin tid, og det er jo både som enkelte opgaver, eller som en hovedentreprise, kan man sige. Og det var jeg fandt ud af, jamen der var ingen, der vidste måske, hvad der var aftalt nogle gange. Og prøv at tænke, hvis jeg bare kunne tabe ind i en kommunikation, der havde været med en hovedentreprenør og en kunde, hvor meget nemmere det ville måske være for mig at finde frem til problemstillingen, som ingen vidste noget. Så jeg brugte utrolig mange timer om at snakke med de her kunder, hvor det var, de havde sagt. Og så var det jo så deres version af historien, og ikke entreprenørens version også. Så ja, jeg ser fra den ene ende til den anden ende, og også efter. Ja, så det er meget, altså det er jo, altså det er på hele kommunikationsdelen, der egentlig skal digitaliseres i forhold til sådan, som du står og kigger ind i det. Ja, kommunikation, dokumentation, også økonomien, kan man sige, for økonomien er jo, og CO2-tallene også, altså CO2 og økonomi er snart lige vigtige i dag, så de to ting ser jeg også er væsentlige spor, og det er også helt fra tilbud til, du er færdig med at bygge, fordi det er sådan nogle ting, der ændrer sig hele projektet igennem. Og det tror jeg, man kan hjælpe hinanden, altså det er både entreprenører, men også kunden, ved at der er meget mere tydelighed og sporing af det, men også vi kan jo sagtens spore, hvornår det er aftalt, og hvornår økonomien har ændret sig. Og det er lidt de her faser, med jeg ser, at man går igennem projektet. Der er et tilbudsfase, så er der en kontraktfase, så kommer der så sådan en planlægningsfase. Hvis du kunne spore økonomien der, så vil det give meget mere tryghed for folk, at man kan gå tilbage og se, når det blev aftalt. Okay. Så er det måske også okay. Og det skal så være hele vejen igennem, tror jeg. Også for håndværkeren. Så han kan se, hvornår blev det aftalt. Ja. Fordi så bliver det også nemmere at aftale ekstra regninger med alle partnere. Fordi at du kan se, når det bliver aftalt, det er det rigtigt, men du skal slet ikke diskutere, om det er en ekstra regning. Fordi der havde vi indgået kontrakten. Så ved jeg godt, der kan være nogle juridiske aspekter, men sådan overordnet.
der vil du kunne afkode 70% meget hurtigere, tror jeg. Ja. Har du nogle eksempler på, altså fordi igen, har du nogle eksempler på, hvor at du har set nogle cases, hvor det er gået rigtig godt, og måske starte ud med en med skrækscenariet på, hvor det er gået skidt, og hvad det er, der ligesom har været det, der har været afgørende i begge to? Ja, skal jeg lige tænke om, hvorfor ting jeg skal tage. Jeg har i hvert fald selv prøvet en retssag med en privat kunde, som har været virkelig voldsom på mange områder, både økonomisk, men også drejningen af kommunikationen for dem, fordi at der ligesom ikke altid var, hvad skal man sige, der ligesom, den hele sandhed, der blev leveret. Og det er jo lidt svært, når ting de ligger alle mulige spredt ud over det hele, og det ville man kunne løse rigtig meget ved, at kommunikationen foregik et sted, for så ville man se det retvisende billede hver gang. Yeah. Så det der med, det tror jeg ville være godt for alle parter. Så det har jeg ligesom oplevet på mig selv, hvor det virkelig det var økonomisk, at der blev lavet nogle ting, der ikke skulle laves, fordi så snakkede man lige pludselig med håndværkeren ude på pladsen og satte ham i gang, og så videre. Og så var min byggeleder måske ikke hurtig nok til at fange det. Så på den måde har jeg oplevet det, ja. Og så efter jeg ligesom er gået over til CTEK, men så har det været meget mere roligt. Og det er også, der sker også et eller andet med, når man har et system, hvor man kan spore det, så segmenterer du faktisk også lidt i dine kunder. Fordi der er nogen, der godt vil have tydelighed og klarhed, og der er andre mennesker, som ikke søger det. Så det hjælper i virkeligheden også med at segmentere sine kunder og sine samarbejdspartnere, hvis man tager det op i sådan en fælles forum, kan man sige, en fælles platform, hvor alle kan se, hvad der er aftalt og sket. Ja. Så det er jo ikke så meget et eksempel, det er bare det, hvor jeg kan se, det har løst for mig. Ja. Hvordan ser det sådan ud, altså hvis det er sådan, du kigger lidt hen på, altså de næste skridt i forhold til, hvordan er det, hvis vi kigger mod Skive, hvis vi kigger til Næstved, eller vi kigger et smut til Nørre Sundby, og man sidder og har en entreprenørforretning, og man har en del projekter hvert år, man egentlig gerne vil i gang med at få digitaliseret. Hvad gør man i morgen for at komme i gang med den der del? Fordi det er nogle gange, bare lige for at give en kontekst, det er nogle gange lidt den, jeg oplever, det er, at det lyder rigtig fint, det her, alt det her, men der er nogle processer, inden man skal i gang med. Så hvad gør man? Fordi de færreste er jo nok lige klar til at løbe ud og bare begynde på et nyt system. Så hvordan finder man ud af hele den her digitaliseringsproces? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tror hvis man tager sådan en håndværksmester, jeg tror, man skal sådan kigge på to ting overordnet. Og det ene er at sige, jamen, vil du gerne have lidt mere klar, altså tydelighed i det, noget gennemsigtighed igennem, helt fra dit tilbud, til du begynder at udføre dit projekt. Det tror jeg ligesom er væsentligt at gøre op med sig selv, fordi at der er mange aktører i branchen måske, som ikke er interesseret i det, der er nogen, der er interesseret i det. Så det er den ligesom ene overordnede anbefaling. Vil du gerne have et system, hvor der er fuldstændig transparens i, hvad du gør, der er aftalt. Og så tror jeg også, man skal kigge lidt med den store CO2-omstilling, eller bæredygtighedsomstilling, vi står overfor, og ligesom kigge, jamen, have måske lidt mere en skeptisk holdning til, hvad er dit fundament af de materialer, du tilbyder. Jamen, hvad er det egentlig, de kan, både CO2-mæssigt, men også udførselsmæssigt, så man egentlig laver et fundament på nogen. Det kan være en gulvdækker, der siger, jamen, det er som udgangspunkt de her 10 materialer, jeg bruger, eller det kunne være en tømrer, der er hovedentreprenør. Jamen, når jeg bygger et eller andet kontorombygning, så er det som udgangspunkt de gulve og de vægge og den måde, jeg vil bygge på. Fordi så får du dit fundament. Så jeg tror, det er sådan to vigtige ting, man skal kigge på. Og så skal man kigge, at der er noget system, der ligesom kan støtte det med mig, og kigge på systemer, der kan hjælpe dig med at spare tid, så du skal have få systemer. For det tror jeg i virkeligheden er, at det er, hvor den næste store skel det kommer, at man ligesom kan hjælpe dem i få systemer. For det er tid for os alle sammen at lære nye systemer. Ja. Hvordan, hvis det er sådan der spørgsmål, skal jeg lige sige, der er 5 minutter tilbage, så hvis I har nogle spørgsmål, så må I meget gerne skrive dem ud i chatten, så skal jeg nok lige spørge Steffen lidt løbende om det. Men Steffen, hvordan sådan på det helt lavpraktiske niveau, hvad skal man forvente at gå i gang med?
Altså man skal forvente at sætte lidt tid af til det, fordi at i forhold til CTEK, der tager vi jo sådan set hele vejen. Vi tager fra tilbud, det vil sige, at vi tilbyder også et kundeflow, sætter vi op for dem. Jamen, hvad er det for nogle processer, så man kommer til at tænke lidt over, hvad er det for nogle processer og nogle arbejdsrytmer, jeg gerne vil have, eller jeg har, som jeg gerne vil sætte over i et digitalt system. Så det handler meget om sine materialer, hvad vil jeg tilbyde, hvad er det for en proces, jeg gerne vil tilbyde min kunde, og hvordan går det egentlig bedst på mine sætninger. Så skal vi nok sørge for at sætte det hele ind i et digitalt system, der understøtter alt det. For det kan vi sagtens, om det er den ene eller anden måde, for vi arbejder meget med det der processkabeloner også. Det er den her proces, vi arbejder efter. Og så får man naturligvis en checkliste. Så konkret vil jeg sige, tænk over de ting, og så skal vi nok hjælpe jer med at få klarhed på det. Ja. Hvordan er det sådan, altså fordi, når man kommer i gang med de her ting, altså hvor hurtigt går det? Altså hvornår begynder man at kunne se? Fordi jeg tænker, der skal investeres en del tid i det til at starte med. Hvor hurtigt benefitter man af den tid, der bliver brugt på det? Det gør du allerede, for du kan jo bare, man kan starte med at rulle det ud, der hedder tilbuden, så man kan starte med at oprette sine materialer. Så det vil jeg sige, jamen alt efter hvor meget tid du selv investerer, så kan du være ret hurtigt flyvende og lave tilbud inden for 14 dage, 3 uger. Og vi ligesom tager det første dialog. Og det er også det, jeg tror, der er vigtigt. Man skal ikke når man gerne vil digitalisere sig lidt fra tilbud til, at man afleverer et projekt, jamen så skal man også tage det sådan i nogle step. Og vi kan starte med at rulle mod tilbud, og så kan man tage de næste step med dem, når man er der. Så der er også tid til at gå ud og lave noget. Så det er lige så meget den der mentale i, at man behøver ikke gå i gang med det hele på én gang. Man kan bare starte et sted, og det er jo uanset om det er hos CTEK, man starter, eller om det er alle mulige andre digitaliseringsprocesser, så handler det vel egentlig bare om at få startet et sted i første omgang. Præcis. Og få gjort det færdigt. Ja, helt enig. Ser du, at projekter, de lykkes, Steffen? Fordi det er jeg faktisk rigtig nysgerrig på. Altså ser du ikke bare i forhold til jer, men helt generelt, har du så en fornemmelse af, om digitaliseringsprocesser, man sætter gang i med mere eller mindre bevidst adfærd? Ser du, at de lykkes, eller hvordan ser det ud? Jeg ser det. Ja, det synes jeg stort, de gør. Jeg tror, det handler meget om timing for håndværkerne. De lige vælger den rigtige timing og prioriterer det. Fordi så ser jeg, at det lykkes. Men man skal også virkelig selv forstå, at man skal sætte noget tid af til det. Fordi at man har selv noget, man gerne vil have sat op i et system, og det er kun mesteren selv, der ved, eller virksomheden selv, der ved, hvordan det skal være. Og så jeg ser, at det lykkes. Men det kræver også, at man investerer i det. For jo mere man i virkeligheden investerer, jo bedre bliver udfaldet. Og sådan er det jo desværre både på slankekurer og løb og lange løb og alt muligt andet, man har bestemt sig for i livet. Det er jo forfærdeligt, at digitaliseringsprocessen ikke lige kan springe udenom den, men det er jo egentlig bare det samme som med alt muligt andet. At det man øver sig til, og det man investerer i, det går jo som regel lidt lettere efter et år, end det gjorde, da man startede. Har du lige en afsluttende kommentar i forhold til noget, du gerne vil have, at folk de husker, når de går hjem i dag fra det her af? Det synes jeg ikke lige. Jeg synes, vi har været godt omkring, men jeg synes man skal gå i krig med digitalisering. Jeg synes, man skal prioritere det, fordi at hvis man finder nogle systemer, der bakker op om sine processer og ligesom hjælper en, så kommer det til at hjælpe en rigtig meget og give en mere rolig forretning, vil jeg sige, hvor man har mere overblik over det. Og det tror jeg, vi alle sammen har brug for i den verden, vi lever i lige nu. Ja, tak. Og jeg sørger lige for at lægge den her live på YouTube og på hjemmesiden senere, og ellers så kommer Steffen også til Kolding den 23. oktober, har han lovet mig, og har noget demo og alt muligt med, og fortæller lidt mere omkring digitalisering, fordi i Kolding, der laver vi bygge- og bæredygtighed.
Og det er en messe, hvor der kommer en række udstillere og viser alt lige fra biogene byggematerialer til software og biler og alle mulige ting, der ligesom ligger i hele værdikæden omkring byggebranchen. Der vil også være en advokat, der kommer og taler omkring tidlig involvering og hvad man skal være opmærksom på i forhold til ansvar og så videre. Så der er sådan ret bredt den dag på programmet. Det er gratis at deltage, og du kan scanne QR-koden her, hvis det er sådan, at du har telefonen på dig. Ellers så ligger der også en del på det inde på byggeogbæredygtighed.dk. Tusind tak, fordi du havde lyst til at være med, Steffen, og tak, fordi at I havde lyst til at se med her i jeres frokostpause. Og så vil jeg ønske jer alle sammen rigtig, rigtig god mandag. Tak for i dag. Tak imod. Og tak til jer alle, der lytter med. Hej. Hej.